Hvor stor en indflydelse har du haft på det, der skal foregå i løbet af kulturnatten? Det, der foregår på selve kulturnatten, har jeg ingen indflydelse på. Det er eleverne, som sørger for det. Forberedelsen, der har nok været meget medindflydende. Ja. Og så er det så til jer elever. Hvordan kommer det til at foregå, når man kommer og skal have feedback på sådan en idé? Altså, man kan sige, at vores idé, det er jo ligesom, at der kommer nogle virksomhedsledere rundt omkring fra, som ligesom har nogle spørgsmål til deres virksomhed. Og dem skal vi så hjælpe med at, ligesom, at få løst det. Altså, vi skal komme med vores input til, hvordan de ligesom måske kommer videre. Ikke dermed sagt, at vi skal stå og guide, eller ligesom at sige, det og det skal I gøre, men vi skal ligesom så vidt muligt prøve at komme med vores input til at få dem videre. Altså, at ligesom komme med rådet. Ja. Hvad forventer I af selve kulturnatten? Altså, hvordan forventer I det hele kommer til at skride frem? Jeg håber, at der kommer nogen, som vi kan rådgive og vejlede. Lækkert. Hvad har I gjort sådan for at forberede til selve den her kulturnat? Vi har haft en del forberedelse i undervisningen også, kan man sige. Ligesom diskuteret, hvad skal der ske, og hvad kan der komme til at ske. Og vi har ligesom gennemgået noget undervisning, som vi måske kan få brug for i situationer derop. Og ligesom, altså, ligesom snakket om det menneskelige aspekt i det, kan man sige, at vi ikke må være for dominerende, kan man sige. Vi er jo stadig unge mennesker, så vi skal nok bare komme med det, som vi ligesom har brugt og lært, uden ligesom at være for dominerende. Ja. Og så er det så tilbage til Krabbe. Hvad forventer du af dine elever i forhold til den her kulturnat? Jamen, hvis vi er så heldige, der kommer en masse virksomheder, så forventer jeg, at de på et eller andet niveau kan gå ind og vejlede dem ud fra vores forretningsplansmodel. Og jeg regner også med, at det vi egentlig skal bruge det til, det er en form for kompetenceløft. Altså, de får nogle kompetencer, som de kan bruge senere, som man egentlig ikke kan få i undervisningen, når jeg står og siger et eller andet til dem. Så det håber jeg i hvert fald på, at vi får. Yeah.